har fået tryk på min intestil. Jeg er lidt i tvivl om, den kommer til at fungere. Ja, så har du den anden, ikke? Ja, den er så lille. Jo. Jamen, en intestil fungerer fuldstændig optimalt. Det er ligesom en nyre. Det fungerer også fint. Fuldstændig. Ja, ja. Hans Bilgaard, han er på en. Har han det? Ja. Så. Ja. Men han er jo også... Han er homoseksuel, ja, men han bruger jo faktisk... homoseksuel bruger jo ikke til forplantning, men til stiler til at producere selv. Men han skal ikke bruge dem til noget konstruktivt. Nej, det skal han ikke. Det skal han ikke. Og det er heldig uheld, kan man sige. Ikke? At bruge en søn, der er bøse, og så kun have en til stille, så er man sådan lidt igen. De leder jo efter egnede forældre. De leder ikke efter egnede. De leder efter... De leder efter egnede forældre. De leder ikke efter egnede bedsteforældre. Du mener, de leder efter egnede forældre. De leder ikke efter egne bedsteforældre. Ikke helt. Sådan igen så. Så er der stand-up. Så er der stand-up, drenge. Nej. De leder jo ikke. Står også på en lille scene der, det er skide godt. De leder jo ikke efter. Prøv at give mig det igen. Prøv at give mig det her igen. Okay. Okay, Jeg skal ikke være ked af det, skat. Jeg skal nok komme mig. Det må du aldrig gøre igen sådan noget. Ja. Det var så. Jeg griner da ikke. Prøv at høre, jeg griner ikke. Jeg griner heller ikke. Må jeg godt sige, jeg har da ikke gjort noget forkert. Nej. Må jeg godt sige en ting? Jeg hele tiden alle sammen. Vi vil ikke stå og stikke knive i ryggen på hinanden foran jer to. Jeg tror, vi stopper her, og så sådan er det. Så ja. Ja, vi er i hvert fald bare blevet drønne nu, venner. Ikke, Kasper? Jo, det er vi. Nej, vi er ikke uvenner, men vi var vokset lidt for hinanden. Ej, men vi mener det, piger, vi er pisse sure på hinanden, så derfor tager vi altså ikke med at tage det her. En skat. Hov. Nej. 2 gange stræk. Ikke kunne komme ind ad en dør, det er jo vanvittigt. Du kommer ikke forbi hundekassen uden at grine, det ved jeg mere. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kigger på den, når jeg kommer ind ad døren. Jeg kigger på den og griner. Mias truser. Nå, det var Frank. Det er meget svært at fjerne de her fløder. Flyder, det er da sjovt. Okay, jeg gør det igen. Vi kommer lige ind igen. Jeg er Mia stor Erik Balling-fan. Mia, jeg rykker lige tasken. Skal vi se, du har lidt ost? Ja. Jeg laver det igen, så. Jeg laver det indtil du har den. Jeg ved godt. Ja, jeg er der nu. Hvad siger du med det? Jamen, Mia er kæmpe stor Erik Balling-fan. Nå, jeg var også. Stays Balling, det var gode, ikke? De var gode. Jeg tror, den bliver god, den. Jeg rykker lige tasken. Griner du selv? Nej, jeg griner selv. Hold nu. Nå, en gammel dame. Har du en folkeskole afgangseksamen, eller hvad? Jeg har da både gymnasie og handelsskole. Nå, nej, det kan man ikke have på en gang, jo. Jeg har da både handelsskole. Jo, det kan man godt. Nå, jeg ved. Jeg har da en handelsskoleeksamen, det ved du da godt. Du har gået på livets skole, har du. Nå, nej. Ej, pas nu på. Ja. Yes. Den samme dygtig, hva'?
det okay? Ja, det er meget fint. Okay. Ja, altså lidt til højre, vil jeg sige. Der mangler noget oppe i toppen. Er det... Går I grin med mig, eller hvad? Er det et nummer, I laver? Balling var fantastisk. Undskyld, jeg siger det, men man kan simpelthen se din penis gennem de bukser der. I ser alt for stramt. Jeg har også lagt mærke. Ja, det gør I. Det skal jeg gøre, jeg kan ikke. Hvorfor hiver du dem sådan op? Du kan da ikke tage til BAFTA med den der. Har jeg fristet nogen? Det er mere det. Men jeg tog lige lidt ekstra ost i hvert fald. Lille ostekiks ned. Ikke rysteboller. Min penis skal fjernes. Kan du hjælpe mig? Så. Træk vejret. Træk. Han er væk. Han kommer aldrig tilbage. Træk vejret. Det er godt. Jeg fik lige en walk i klokkerværket. Der var ikke i tasken. Det kan se, du har lidt ost på fingrene. Er der kommet ost på? Nu kommer den. Den kommer nu. Men du vil ikke have den med. Hold nu kæft. Kom så. Kom så. Hosbanden. Nej, Kasper. Den har spillet et par år. Okay. Slap af. Nej, okay. Slap af. Ja, ja. Fy ja. De er simpelthen så gode, de her mega-oliven. Mikro. Mega-oliven. Nå, det er sgu ikke mega. Så skal du se Det er mega. ikke mega uddelt. Mega. Mega uddelt. Det er da meget større. Nej, det er Det ikke er meget ost større. på fingrene, Mia. Så jeg kan lige få det på. Er der kommet ost på tasken? Det håber jeg sandelig ikke. Er der det? Mika, må jeg låne dig 200? Ja, fordi... Undskyld. Du spiller danset ind. Og så tænkte jeg, at Muffy måske kunne passe på jeres hjem. Muffy. Ja. Vores hund. Hvad? Hvad griner du af? Hvad griner du af? Men det er jo det, den hedder for pokker. Nå, den kan jeg i hvert fald godt låne. Jeg har adresseret den lidt til at være på mærkerne. Men er det ikke bare sådan en hundefalp? Nej, det er da en stor handhund. En bryggershund. Nej, det er en labrador for fanden. Der er ikke noget, der hedder en bryggershund. Du tænker på en bryggerhest. Hvad skal du have med til London? Nej, vi skal ikke afsted. Iben, jeg kan love dig for, at der sker ikke en skid, hvis Muffy går her. Sådan er det. Det er en god idé. Den reagerer på lyde, på silhuetter, på... Det er sgu rigtigt, det er en ren kut jo.